Man kan ikke sige Lars Bering uden at sige IF Fremad Nørhalne i samme åndedrag. For i en tid, hvor der faktuelt skal flere spillere end nogensinde før til at kunne stille et hold i serierækkerne, er den 33-årige Serie 2-spiller i den grad en undtagelse fra normen. Siden han blev senior i 2006, har han kun misset en enkelt kamp. En træningskamp, som lå på datterens 3-års fødselsdag. Vi er på besøg hos Lars Bering en tirsdag aften, hvor den naturligvis stopper fodboldtræning for den ekstraordinært stabile nordjyde, som altså kun har meldt afbud til en enkelt kamp de sidste 16 år. Men træninger, dem må han da have droppet eller været forhindret i at deltage i fra tid til anden. Jeg har misset en enkelt træning dagen efter min datter blev født. Og så på en måneds tid siden missede jeg 2 under corona. Og ellers kan jeg ikke huske, at jeg missede en træning. For at have sådan en statistik, så er det klart, at fodbolden skal stå helt i toppen af prioriteringslisten. Og det gør den for den bundsolide anfører, som har taktikken klar, når der bliver lagt sølvbryllupper eller runde fødselsdage på kampdage. Så må man jo tage op og hilse på, og så køre en tur, og så dukker op igen senere. Så det er sådan, det er foregået? Det plejer at fungere for mig, ja. Okay. Ja. Hvad siger de til det, dem der arrangerer det? Ja, det har de jo vendt sig til. Det ved de. De ved, at hvis de inviterer mig om lørdagen, så kommer jeg nok lidt senere. Vi er på vej op til stadion. En tur, som Lars Bering altid tager på gåben. For han bor blot et par hundrede meter fra hjerteklubben. Naturligvis. Det er ikke en mulighed at bo i en anden by. Så jeg kommer herfra. Vel. Og jeg har hele tiden vidst, at jeg holder tilbage hertil. Tror du, at det her fodboldklubben med til at styrke det der tilhørsforhold? Det her er det 100%, ja. Ja, det er det fællesskab, der man får af at være på en fodboldhold. Og for den sympatiske midtbaneslider og anfører på CR2-holdet i klubben, vil det føles forkert at melde afbud fra tid til anden. Jeg føler, at jeg svigter holdet. Ja, jeg bruger simpelthen så meget tid på det. Så jeg kan, og det er noget, jeg elsker. Så synes jeg simpelthen, det er forhåndssvagt at glippe en kamp. Klubbens træner er selv sagt glad for sin trofaste spiller. Lars Bering er simpelthen helt unik. Altså, nu har jeg været træner i 25-30 år, og det er sjældent, at møde sådan en klubmand som Lars. Det er også det, der ligger uden over fodbold, om det er hjælp i klubben med renoveringer, eller det er for at give en hånd med i andre, til andre arrangementer. Ikke også? Der er han virkelig, der han en af de første, der melder sig, ikke også? Er klart til at give en ekstra hånd. Det er helt fantastisk at have sådan en spiller omkring sig. Lars Bering er tæt på at være mister 100%, når det kommer til fremmødet og indsatsen inden for krigsdrejerne. Men der er også andre områder, hvor loyaliteten til klubben er tydelig. Han arbejder til daglig som bygningskonstruktør og har i de seneste måneder lagt et hav af timer i et stort renoveringsprojekt i klubben. Her har omklædningsrummene fået den helt store tur. Det er et projekt, han er stolt af, og som han har været frivillig byggeleder på. William Stål er krydret med en fysik, som mange vil misunde. Selvom han ligger inde i maskinrummet på midtbanen og går til stålet, så har han stort set ikke haft en skade, siden han blev seniorspiller for 16 år siden. Og dem, han har haft, har han ikke tillagt den helt store betydning. For 3 uger siden, der fik han albu i hovedet og fik en flænge ind i munden, og vi fik lappet lidt sammen med noget toiletpapir, han spillede med i munden, så er det ikke blødt. Det må jo ikke komme blod på trøjen. Så var han ude og blev syg om aftenen, og der fik han besked på en uges pause. Men om tirsdagen var han til træning igen. Lars Bering har også haft en brækket arm, men da han pakkede gipsen ind i bobleplads for at få lov til at være med, så var det hver gang dommerne skøn, at den ikke var til fare for modspillerne eller ham selv. Efterhånden som solen maler himlen over Nørhalne i røde og orange nuancer den her aften, knokler Lars Bering som altid inde på banen. Han løber, takler og afleverer, fordi han slet ikke kan undvære det. Hver eneste tirsdag, torsdag og lørdag. Og her til slut mangler vi bare lige holdlederens og trænerens bud på, hvad der måske skal til for, at der tigger et afbud ind fra midtbanedynamoen. Der skal nok brække benet til for at holde ham hjemme. Så skal nok have brække benet. Det er nok det korte svar.